sprit, det brænder rigtig godt. Det var, man når inde og sprit, det er sådan en lille smule vand i. Så her ved nu, der har vi sprit, og vi har de her blandoline, vi har kender det. Ingen hvor det fra, vi har set det 2 gange, det er jo en oversigt. Og så har vi noget vand. Og så sætter vi lige til det, det burde vi jo gøre, man kan sætte lidt sprit, så det burde kunne brænde i. Det gør det. Jeg ved ikke, om I kan se det, men I kan i hvert fald høre det bare. Er det klart? Det er altså. Sådan der. Og så var der jo en, der forudsagde, at når vi tilsætter ild til noget, der brænder, så bliver det vildere. Så nu prøver vi at komme noget af det her kaloripermanganat ned. Fordi at, så får vi jo spaltet blandoinen i vand og ild. Og så, jamen, så burde det jo blive over. Nu kan man også se den. Er I klar? Er du klar, Jacob? Du skal have det i en øjeblik. Hvad? Og det der vil ske, er, hvis vi bare lod den stå, så vil den lige sådan blive voldsommere og voldsommere og voldsommere. Lige sådan sæt. Ej, det synes jeg